Er der nogen af jer, der kender det? Jo. Det er en fanger, og hvis man bliver fanget, så skal man løbe sammen med fangen og hente fange de andre mennesker. Det er nemlig rigtigt. Lad os sige, at mig og Laurits, vi starter. Tag mig lige hånden med. Så vi er kæden, og så gælder det om, at resten skal løbe rundt, og så skal vi fange. Så løber vi herover. Løber vi herover og fanger Niklas. Fanger, så er vi med i kæden. Banke, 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 banke. Ej, han kom først. Så søger vi hagen ind og forlænger vores nakke. Trækker vejret ind og tager armene op over hovedet. Og lad fingrene og hænderne mødes foran hjertet her. Så åbner vi op. Og i det vi tager armene op, trækker vi vejret ind gennem næsen. Samler hænderne og ånder ud.